Vi skal en tur til Brasilien, og vi har øvet os i at tale brasiliansk-portugisisk. Og jeg kan godt afsløre, det var der ikke rigtig nogen af os, der kunne. Nu synes vi faktisk, vi er blevet ret gode, men vi har heller ikke spurgt en ægte brasiliansk-portugiser. Og det er Samba.